Hej og velkommen til. Jeg hedder Louise Ringsing, og jeg er første semester studerende her på den digitale uddannelse. Jeg har haft et undervisningsforløb i en anden klasse, hvor vi havde et udgangspunkt i pulsmåling med selvproduceret film. Mit undersøgelsesspørgsmål hed: hvordan planlægges, gennemføres, evalueres og udvikles idrætsundervisning i en anden klasse omkring krop, træning og trivsel, hvor eleverne instrueres via selvproduceret film? I min undersøgelse der tager jeg udgangspunkt i en observation, to modulers idræt og to modulers evaluering i en anden klasse. Her der havde jeg fokus på, hvordan eleverne de lærer at arbejde med sin puls igennem de her introvideoer, og så bagefter kunne bruge den viden og se de små videoer for at lave nogle forsøg bagefter. I forhold til mine teoretiske kilder, der har jeg brugt den her Flip It, Learn It, flip med en del, hvor at jeg har fået inspiration til, hvordan jeg skulle forme og formidle mine videoer. Og så har jeg brugt forskellige bøger omkring bevægelse i skolen. Og jeg har også kunne finde rimelig meget teori omkring, hvad egentlig kravene er for børnene. Undervisningen forløb sådan, at eleverne de startede med at se en introfilm, hvor eleverne de så fik nogle forskellige opgaver, de skulle udføre imens de så den her film. Første opgave var for eksempel at lære at finde pulsen, og anden opgave var så at lære at finde hvilepulsen. Efter den her video er færdig, så går turen over til gymnastikhallen. Samtidig med at de går derover, der ser de så første video, hvor de så igen skal gå en tur og så måle deres puls. Og de skal hele tiden skrive deres resultater ned, de får. Så princippet for filmene går ud på at lave det der sker på videoen. Bagefter tage sin puls og skrive resultatet ned. Og derefter så har jeg sådan en skala, hvor de så skal sætte ind, hvor hårdt de synes, sådan følelsesmæssigt synes, det har været. Der er nogle forskellige øvelser. Vi har både en, hvor at de skal løbe i 5 minutter frem og tilbage i hallen. Den her øvelse bliver brugt som den første øvelse, da vi så sørger for, at eleverne er varme til de andre øvelser. Dernæst så er der mulighed for, at vi kan finde maxpulsen, eller vi prøver i hvert fald på at finde den. Vi har sprint frem og tilbage i hallen et par gange. Alt bliver illustreret i, du kan gå ned og se den i den her video, hvordan eleverne skal gøre. Der er nogle forskellige, der er både stigeøvelser, eller en stigeøvelse, en hvor de skal hoppe på bænken, en hvor de skal løbe op og ned ad trapper, og så videre og så videre. Efter vi har været igennem øvelserne, kom vi til evalueringen, hvor at jeg startede med at vise dem en video, hvor vi snakker om, hvad at der egentlig er krav til eleverne. Hvor efter så kører vi en dialogisk samtale om, hvad man har lært og hvad for noget. Prøv at sætte det i perspektiv med hverdagen og de hobbyer, som man går til. I folkeskolens formålparagraf, der står, at vi skal forbedre eleverne til videre dannelse og give dem lyst til at lære mere. Den her lyst, det stammer helt tilbage fra Sokrates tid, som havde en idé om, at man skulle have viden, som gav lyst til at lære mere. Og jeg tror, at nogle elever kan have rigtig svært ved f.eks. idrætsundervisning, hvis det bliver for bogligt.
Det er også derfor, jeg har valgt at lave videoer, hvor at der ikke har stået særlig meget skrift i, hvor jeg har forklaret det mundtligt i stedet for. Da der er nogle elever, som måske er gode til idræt, men har svært ved at læse. Og der synes jeg ikke, at der skal være nogen stopklods for dem. I forhold til de resultater, jeg har fundet, der var eleverne virkelig glade for at arbejde med iPads i idrætsundervisningen. Og de gav også meget udtryk for, at det var aldrig noget, de havde prøvet før, og var derfor spændende og nyt. Eleverne de havde dog lidt svært ved at tælle deres puls, da nogle eleverne også har svært ved at tælle til 200. Det kom vi lidt udenom ved at sige, at først så tæller man til 100, og så starter man forfra og tæller til 100 igen. Men det er i hvert fald noget, man skal tage med sig videre. Dog så var den her skala rigtig god. Eleverne fangede hurtigt, hvordan den fungerede, og blev god til at vurdere, om det lå nede i den lave ende, eller op i den høje ende i forhold til den aktivitet, de lavede. Og det kom også især udtryk i evalueringen, hvor eleverne de var gode til at komme med egne forslag vedrørende forskellige aktiviteter for hverdagen, hvordan de skulle placeres.